Jeg glæder mig til august, fordi der er der tirsdags pigtråd her på Dyrsparken. Det er faktisk 9. år, vi går i gang med nu. Og jeg tænker tit, bare hver måned var august, så var der pigtråd hver måned. Men sådan kan det ikke blive. Men til gengæld skal jeg fortælle lidt om, hvad der skal ske her i den her måned og starten af september. Programmet er, at vi, som I ved, skal høre først The Spacemakers, og så The Clifters her i aften. Næste tirsdag, der bliver det, jeg har kaldt det, en Caspigal-koncert. Til minder om Bent Hasselbart, og det er nu 55 år siden, at han åbnede Caspigal. Det var startskuddet for pigtrådsmusikken. Og derovre, der var husorkestrene, det var Sir Henry and the Spotless og Peter Belli. Og siden blev det Dante Swingers. Og den, der kommer og spiller her, det bliver Sir Henry and the Spotless og Dante Swingers i originalbesætning. Og de har nu spillet, eller spiller, det bliver den tredje gang, efter jeg har spurgt dem, om de vil finde sangen. De er ikke ude at optræde ellers normalt. Så det er noget, jeg virkelig vil anbefale. Den tredje tirsdag, den 20. august, det bliver med Michelle Birkballe og hendes backingorkester, som efter de har været med hende, går på scenen med saxofoner, og det er The Works. Jeg var i Fuglsøcentret her i weekenden, hvor de to orkester, vi skal høre, og The Works var på. Og det var virkelig, der var virkelig god på. Så glæder jeg. Og den sidste tirsdag, det er med The Rocking Ghost og The Dreamers. Det var Rocking Ghost, der startede det. Så de er altid på herude til den sidste koncert. Så er det sådan i år, at Dyrsparken holder åben en uge længere ind i september uge 36. Og jeg vil jo gerne have noget pigtrådsmusik herud. Og vi har fundet ud af, at vi tager 6 af de gode pigtrådsnavne herude på Dyrsparken. Det er en lille flyer ud til jer lidt senere. Der ligger også en heroppe på pulten, hvor man har lidt kan bygge nogle CD'er, når koncerten er overstået. Og det bliver 6 orkester, der kommer, og de skal faktisk dyste. Der er en dommerkomité, der giver dem point. Og det er tirsdag, og det er torsdag. Tirsdag 3 navne, torsdag 3 navne. Samme dommerkomité. Og det band, der får flest point, de kommer til at spille næste år ved tirsdags pigtråd 2020. Så er der sted, jeg lige skal nå at sige noget andet, jeg skal til at præsentere. Det første orkester, vi skal høre, det er The Spacemakers. Og jeg vil gerne se Spacemakers inde på scenen nu. Det er således, at jeg stiftede et bekendtskab med dem i januar 1965, hvor de spillede Danmarksmesterskab mod mit orkester og et par andre. Mit orkester dengang, det første, det hed The Clitos, det blev bagefter husorkester over i Valhalla herovre. Og dengang, det var Jørgen Mæger og Jørgen Bonnesen. Jørgen Bonnesen står her, og Jørgen Mæger herovre til venstre. Ja, var med til Danmarksmesterskabet. De andre, det er unge mennesker, og der kommer Birgitte, du skal sidde dernede. Ja. Det er min, det skal I ikke sige sådan, så nej, Jørgen står her ved siden af. Vi må godt sidde og høre nyde koncerten sammen. Tak, tak. Ja, ja. Ja, I køber over for en uge. Ja, godt, er vi klar? Så har vi The Spacemakers, tag godt imod dem! Er I klar til at rock og rulle, mand? Ja!
slow. With a little tape wherever you go. Well, I walk, I walk. They twist, I twist. They shoot me, I shoot me. They cry, I'll fly. Thank you.
sige af. Hvad så, Klampenborg? Er I der? Ja! Jeg kan også se jer. Aldrig har jeg set så mange teenager samlet på et sted på én gang. Jeg kan se, at I er med godt alle jeres mobile bakkelittelefoner med drejeskive. Ja, det er dejligt at kabel over det hele, så man kan ringe til hinanden. Sådan er det jo i dag jo. Sådan skal det også være. Dejligt at være tilbage her på bakken. Det er... Ja, der er nogle mennesker på. Hvor så? Det er takken. Tak skal I have. Det var jo i 1963, det hele begyndte. Jeg var 2 år. Til gengæld så var min ven helt ude på fløjen, så blev jeres højre side. Jørgen Mahler, han var lige kommet hjem fra fodboldtræning i B113. Og så tog han bakkelittelefonen og ringede til Jørgen Bonnesen, så siger han, skal vi ikke gå en tur med hunden? Og dengang startede Spaceman, og så her kommer en af de første nummer, vi spillede, og det er selvfølgelig Jørgen Mahler, der søger den. Den hedder, gå en lille tur med hunden, mine damer og herrer. Walk in the dog. Hey ho, jingle, jingle, that needle's a